Hej, velkommen til Daring 2000. Det her er videoen Kend din harpun. Der kommer fem i serien, og her kan du lære om, hvordan din harpun er opbygget, og hvilke detaljer du skal kigge efter, når du skal vælge din harpun. Se med her. Muscles på harpuner kan også komme i forskellige variationer. Den mest klassiske og mest anvendte på de prisvenlige harpuner er det, der hedder closed muscle. Det betyder, at der sidder den her bro hen over spydet, som holder spydet fra at ryge væk fra harpunen. Det gør, at det er en lille smule nemmere at lade, fordi lige så snart man har stået spydet ned gennem muslen og fået den sat fast ned i triggermekanismen, så kan man ikke slippe for at koncentrere sig om, hvor spydet er, om det sidder rigtigt på harpunen, fordi det ligger på plads og falder ikke væk fra harpunen, fordi broen her holder det på plads der. Det gør, at man fuldt og helt kan koncentrere sig om at få linen trykket på plads og sat tilbage på line-releasen her. Alternativet er det, der hedder en open muscle, og grunden til, at man bruger den, er først og fremmest, at det giver et fuldstændig rent blik ned over spydet, når man skal sigte. Så på den måde får man en ren sigtelinje. Dernæst, så fordi der ikke længere er den her bro til at holde på spydet, så bruger man linen til at holde på spydet, det vil sige, at linen går simpelthen en gang hen over spydet og sikrer det fra at falde fra harpunen. Det giver en lille smule større stabilitet i skuddet, fordi at spydet holdes helt fast ned til tracket her og ned til muslen, lidt stærkere end hvor der er lidt slip og lidt bevægelighed i closed muscle, så er der her i open muscle stort set ikke nogen bevægelighed, fordi at linen holder den rigtig godt fast der. Det der så er, det er at ladningen af den er en lille smule mere besværlig, fordi man i første omgang skal have spydet ned igennem elastikken her og indtil man og så ned i triggermekanismen, men indtil man har fået linen til at holde fast, selvom den sidder i triggermekanismen, så kan spydet her bevæge sig ret langt fra harpunen. Det vil sige, at man skal koncentrere sig om at holde spydet på plads også. Og så skal man have linen ned forbi de her hak her, der ligesom er lavet til at holde styr på den. Og først det øjeblik er spydet egentlig fuldstændig stabil på harpunen og nem at håndtere. Og derfor er det en lille smule besværligt, men man får så de her fordele af øget præcision og øget sigtelinje og præcision den vej også. Så der er egentlig to ting, der øger præcisionen en lille smule. Vil man gerne have nemheden, men stadig have præcisionen, så eksisterer der for eksempel på Marlin Carbon harpunen her, deres Marlin Carbon Elite, eksisterer der det, der hedder en semi-closed muscle. Og det betyder, at den har de her to metalkæber, kan man kalde dem, som egentlig kræver fat rundt om spydet, og sikre, at spydet ikke falder fri fra harpunen. Det kan man sådan lige klikke ned på pladser. Og så har du samme funktionalitet, som du har på closed muscle, at spydet ikke kan falde væk. Derefter kan man så koncentrere sig om at trække linen på plads, og har den så samme konfiguration som en open muscle, med at harpunen spydets line skal op over spydet og tilbage på harpunen her. Men man har simpelthen fordelen, at den holder fast. Den kan man så stille på styrken af med den skrue, der sidder her. Og på den måde beslutte sig for, hvor stærkt skal den holde fast på spydet, så man kan ligesom finst indstille det til ens eget behov. Så dermed får man den præcision af det rene kig ned over spydet. Og du får også låst spydet fast helt ned til harpunen, både af kæberne, men også af linen. Men du har stadig den frie sigtelinje her, fordi du ikke har en closed muscle, der ligger henover. Så øget præcision, men stadigvæk nemheden ved at lade harpunen der. Tak fordi du så med i Kend din harpun. I morgen sender vi endnu et afsnit. Er du i tvivl om, hvilken harpun der er den rigtige for dig? Så kom ind i Diving 2000, giv os et ring eller send os en e-mail, så hjælper vi dig gerne med at finde den rigtige for dig. Hej hej.